Her er en DA400, der ønsker at have tastatur på med briklæser, og jeg vil gerne have det sådan, at man skal bruge tastatur og brik hele tiden. Først og fremmest så skal man gå op og lave sin opsætning på sin læser. I det her tilfælde har jeg sat en 26-bits læser på, fordi normalt så står den faktisk til 44-bits, så skal man huske at ændre. Når man har gjort det, så skal man gå op under dørene. Man skal vælge i det her tilfælde læser 0, det er den jeg har valgt, hvor min jumper 8 er nede. Der giver jeg den det her navn, og så går under læsertype A, og så siger jeg, at der er tastatur på, og der er Wigand decoded. Jeg vil gerne kunne aflæse den kode, der står på brikken, og kunne indtaste den nemlig. Og så vil den her blive highlightet, altså valget på, hvornår jeg skal bruge kode kort brik. Og den står standard til 24 timer. Og der kan man selvfølgelig vælge, at brugeren selv kan vælge, eller man gør det inden for en tidszone. Men lad os nu bare bruge den her. Trykker jeg igen. Og så går jeg ud af menuen og her hjem. Og så kan man se her under brugere, at jeg står herinde, og jeg har nogle femtaller og så en brik, der hedder 21904. Så når jeg går over og bare præsenterer min brik, sker der ingenting. Taster jeg fire femtaller og trykker firkant, så kan man se, så åbner døren. Hvis jeg siger, at jeg ønsker at sige uden for åbningstid, at jeg gerne må komme ind ved hjælp af kombineret adgang, og ellers bare med brik eller kode, så går jeg op under tidszoner og laver en ny tidszone. Og der bruger vi bare mandag til fredag standard. Der siger vi så fra 00 til klokken 8, og her fra klokken 16, og så over til klokken 24. Godt. Og så lørdag og søndag, der skal det bare være non-stop, så siger vi fra 00 til og med 24. Trykker jeg igennem til det. Hov, vi skal lige have sige kombineret adgang hver prik hoved. Og tryk igennem. Godt, så har vi altså lavet en tidszone, der hedder det. Og så under vores døre, den her, der vælger vi så på den pågældende side. Jeg har kun én side, så det er så let. Så tager vi den her kombineret brikkodeadgang, sådan der. Og det betyder så, at nu er klokken 15:55. Så hvis jeg for eksempel går ud til vores hovedside her og bare præsenterer brikken, så kan man også se, at jeg kommer ind med det samme. Så der kan den altså skelne mellem klokkeslæt på, hvornår man må gøre det. Og det er jo sådan set bare måden, at man går ind og indstiller det.